For mig har det at skabe gode, trygge og udviklende forhold for ansatte og frivillige altid haft højeste prioritet. Der skal skabes trivsel for menighedsrådsmedlemmer, som i stigende grad er blevet overbebyrdet med administrative opgaver. Der skal skabes tid til det egentlige, nemlig kirkens liv og vækst. Der skal skabes gode rammer for præster. At være præst er et fantastisk privilegie, men det rummer også udfordringer. Det er ikke blot et job, men det involverer dig dybt personligt og involverer også din familie. Der er store forventninger til dig. Det kan til tider være ensomt. Præster skal vide, at de trygt kan komme til biskoppen, og at biskoppen ønsker at lytte. Tidligere sagde man, at biskoppen er præsternes præst. Det mener jeg faktisk er værdifuldt også i dag. God trivsel blandt menighedsrådsmedlemmer, præster og øvrige ansatte er afgørende for at skabe de bedste rammer for vores forkyndelse.